Nå, men Katrine, hun siger, at jeg skal lave noget fornuftigt, så det må jeg hellere komme i gang med. Nu er det vel også et par år siden, at min far han satte lysningerne i herovre. Sådan, godt filmen. Så det må jeg hellere få fuget. Det trænger det jo til, kan man sige. Ja, der er lige et par gamle søm, der skal vaskes tilbage. Fuck. Eller tage sig af. Upsi. Ja, der skal bruges noget bagstop. Men det har jeg ikke lige noget af. Så det må vi jo... fuck, hvor vi kniver af. Gammel ligunderlag. Så fik vi lige stoppet det færdigt. Ja. Nej, nej. Jeg ved, hvad du tænker. Hvad er det, fugefolk? De bruger ikke tape. Men det må de jo da selv om. Så det tænker jeg, jeg må. Rigtige fugefolk, de har sikkert også læst det. Det bliver så lækker. Prøv lige at høre her. Hvad er det med maletape, der får det til at gøre? Nå, ikke noget. Ja, så har vi jo fundet de gamle fuglepinde på den. Det bliver brandgodt. Nå, så skal vi snart få det fuget. Pænt meget ud af træning, men nu ser vi ikke går. Ups. Det bliver noget godt værk, men det skal vi snart ud til. Så er jeg færdig med at fuge. Er jeg ikke bare branddygtig? Jo. Nu skal du rydde op.